alle sammen, og velkommen til Emmes Kreaverden. Emmes Kreaverden. Okay, i dag skal jeg så finde vinderen af de her splatbolde, og det gør jeg så på min iPad på det her program, der hedder YouTube Random Comment Picker. Og det ser egentlig bare sådan her ud. Det er virkelig svært sådan at vise, men man skal i hvert fald bare sætte linket ind til videoen, så det gør jeg lige. Okay, så nu har jeg så fået det sat ind, og nu kan I så se, nu har den så loadet alle kommentarerne, og så skal man egentlig bare trykke på den her Random Pick Winner. Så, ja, så trykker jeg så bare lige på den knap, og så er det jo egentlig helt vildt random, hvad for en, der bliver vinderen. Og så går jeg selvfølgelig ind og tjekker, om de har gjort alle tingene. Så ja, okay, så nu trykker jeg. Og vinderen er Simone Sørensen. Så ja, det er hende, der har vundet. Så hun skriver bare done, og så laver sådan en please, og så skal jeg så nok skrive til hendes Instagram, som hedder Simone_Sørensen_. Så ja, du har vundet. Så ja, nu vil jeg så egentlig bare lige tjekke, om du så har gjort det hele, og så vender jeg så bare lige tilbage. Okay, så nu er jeg så vendt tilbage, og du har gjort alle tingene, så tusind tak, fordi at du har villet være med i den her giveaway. Og selvfølgelig tillykke til, at du har vundet. Så jeg skal nok skrive til dig på din Instagram. Så ja, det var egentlig bare lige en kort video, hvor jeg vil sige, hvem vandt. Så ja, hej hej!